Hej og velkommen tilbage til episode 18 af min Pudgy Ozone 2 kappemålsserie. Der er sket lidt forskelligt siden sidst. Se her, jeg har fået smidt. Jeg fik lavet de her enderkonduit, så jeg kunne ligesom begynde at transportere ting frem og tilbage. Men jeg har lavet de her caches her. Det er dem, der er lige her. Og der bliver jeg tingene fra kisten, jeg smidt op i her caches her, og så bruger jeg enderkonduit ligesom at sortere tingene. Og som I ser, så kan der være 10.000 items i de her caches her, så på intet tidspunkt er jeg ved at løbe tør for plads herinde. Og lootbagsene kan jeg tage sådan her. Og så har jeg gjort det samme her med de ting, som kommer i ud af lootbagsene her, så kan jeg højreklikke på dem ind her. Og så de ting, som har en plads, bliver så suget ud i kisterne her. Det er jo nice. Oh, en anden ting nede i kælderen. Jeg er død på gang off-cam, det forklarer jeg senere. Der har gjort det samme. Jeg har fået lavet nogle conduits til strøm, så jeg har ført et strømkabel fra min generator herover over til min sivs. Så har jeg lavet en ny kasse, hvor jeg kommer gravel og sand og dust i, og bliver så automatisk kørt over de her sivs her med de her farvekoder, som I kan se, at brun det er gravel, blå det er sand, og purple det er dust. Og så om bag her kan I se, så går de samme farve ind i siven her, og så bliver de hævet ud herop. Og igen, alle ting de har en fast plads. Gunpowder, Surtis Quartz, Emeralds og Diamonds, som ting og sager. Og så er de ting, de bliver altid kørt ud på den, hvad bliver det? En cyankanalen. Og så hvis de har en plads, så ryger de op til forskellige steder. Og alt det, som ikke har en plads, det ryger de ret over den her. Det vil sige, det er det resterende års, der kommer over tilbage. De ryger så ind i compactoren, og det ryger så ind i den her kiste her, og så bliver hævet ud. Og det, så det her, den her episode, det er, at jeg skal sætte en aldersmelter op. Jeg har lavet en ekstra aldersmelter. Og der bliver alting herfra hævet en aldersmelter og lavet om til ingots. Og så skal jeg lave et lignende system af det her, til alle de forskellige års, der kommer ud. Så. Og som I kan se heroppe, jeg har slukket min netherportal, fordi jeg stod AFK'et hernede, og der kommer så til syden af mobs ud af portalen til nether, og så bliver jeg dræbt to gange. Så jeg kører på Living Edge now, som I kan se på min questbook her, så har jeg et liv tilbage. Jeg har været så heldig at få en white stone fra en lootbag, og den gør så, den bliver charged, når det er fuld måne, så hvis jeg dør, så redder den her mig en enkelt gang. Så. Men det vi skal lave nu, vi har ender conduits, så vi skal lige have aldersmelteren, den har vi der. Går vi hernede, og så sætter vi den her der, og så tager vi lige noget conduits, og så sætter vi den på der og der. Og så siger vi, at den skal, vi kan godt lige købe andre kanaler end grøn. Så vi også bare tage light gray extract, og her så tager vi light gray og insert. Så skulle du meget gerne komme ting ind den her, når jeg har sat den op til at furnace mode, og det skal være input. Og så vil jeg sige, at toppen skulle være output. Sådan der. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil køre et conduit kabel op om bag her, så alle de her ingots, der kommer frem, de skal komme frem herover. Så vil jeg for eksempel gøre sådan her. Og så siger vi den. Så har vi den første ingots der her. Det er kover. Det er sådan en roer i forhold til, hvor mine ting er henne. Men det vil jeg samle det samme til ses på senere tidspunkt, hvor vi får lavet et logistic pipes system. Så lige med hvor jeg så lige med hvor tingene er henne. Nu sætter jeg bare der, fordi det er nemt og behageligt. Så går vi lige om bag her. Og så siger vi input. Det skal være... Lad os bare tage det grå kanal. Så kører vi lige ud over her også. Jeg tror faktisk, jeg gør det i stedet for... Hvis jeg sætter den her, så går den i kombination med den der. Så har jeg min wrench. Det har jeg. Så bruger den lige der. Sådan der. Nu kører vi den. Kan jeg ikke hoppe op her? Jo, det kan jeg godt. Så tager vi lige wrenchen igen. Den skal ikke være forbundet dertil. Så kører vi lige den. Der er stadig min flyve.
min flyvefætter her. Så laver vi tør for kæber. Jeg laver lige nogle flere kæber, så vender jeg tilbage. Det, ved jeg, nej, jeg kan faktisk lige vise, hvordan man laver dem. Man skal bruge de her konrudbinder her, som jeg har 12 af. Så har vi lige 6 stykker. Og så skal jeg bruge, hvor min ender pearls der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og noget jern. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så tager vi lige vores anden alders, men jeg tror, jeg vil snakke have lagt den her over, ikke det? Jo, den er lige der. Jeg mener, at jeg lavede 2 nemlig. Sådan der. Og det bliver så vores almindelige brus af aldersmalteren, sætter vi der. Og hvis jeg sætter den til alloys og propper den her, den her, så laver den det der hedder skal jeg se en gang her. De her, den hedder pulsating iron, det er det, den hedder, ja. Og det vil så lave om til nuggets, som vi så kan lave om til item conduit. Så jeg laver lige den her færdig, og så vender jeg tilbage. Sådan der, nu har vi fået de 6 af de her pulsating irons. Så det vi kan gøre, vi kan købe dem her og lave nuggets. Og så har jeg lige fået lavet coffin table, det er meget rart lige her. Sådan der, og så burde vi have conduits for days. Så går vi sådan her. Boom. Jeg har også lige lavet den her lille setup her, hvor jeg har taget en enkelt compactor, der bare kører cobblestone ind i, og så laver den compressed cobblestone. For jeg skal stadig manuelt slå de her stykker. Og jeg gider altså ikke stå og crafte eller noget cobblestone med den her, så jeg kan stå og crafte compressed cobblestone i min crafting station, så den her laver det aftalt med for mig, så jeg skal bruge mere sand og dust og gravel, så jeg bare lige slår det ud her, og så kan jeg bare smadre det. Så gør det dig nemt. Nå, lad os lige gå ovenpå igen og hook det op. Så, nu kan vi se. Nu lavede den her den sidste whitestone op, så nu har jeg faktisk 2 af de her moonstone, der gør, at hvis jeg dør, så genbliver jeg, så mister jeg ikke et liv. Det var de der hvide noder, der var rundt omkring lige før. Sådan der. Og så skal vi ud og sætte ned og sætte output ud til den grå kanal herover. Lige der. Og så siger vi extract på gray channel. Og den der. Og så burde tingene meget gerne blive suget. Jeg står til extract. Var den forkerte, den jeg satte den på? Sådan der. Og det var gray channel. Sådan der, light gray. Så burde den meget gå op ad den her. Lad os se, 68. Kom nu. Jeg ved ikke, spiller her. Nå, kom den. Fint nok. Nu kører du ud, må se. Ja, det var spiller med det samme. Fint nok. Årsagen til, at jeg bruger de her caches her, det er fordi, de er pis billige at lave. Det er bare, skal vi se her. 3. Så tænd 1, 2, 3, 4. Sådan her. Det er ret billigt. Og en anden fordel ved de her kasser også er, hvis jeg får placeret dem og prøver ting ind i dem, når jeg smadrer dem, hvor er det så lige ud, ikke? Gør vi sådan her. Så bliver tingene derinde, I kan se, crop sticks. Det er jo nice. Og man kan opgradere dem også. Hvis jeg trykker på cache her. Altså man kommer helt op på den største, så man resten kommer indeholde 640.000. For jeg fandt ud af, at max capacity på de her drawers her, er faktisk 2048 items. Og så med upgrade, så kan de kun komme op på gange 13, det vil sige. Næste tier caches er faktisk bedre end drawers, stores drawers. Det har den, det er 40.000, og det er bare indvar og en kasse. Så derfor vil jeg bruge dem til min ingots, eller de ting, jeg får rigtig mange af. Så en anden ting, vi lige skal lave også i den episode her, det er, at jeg vil gerne lave en knapsack. Så her, for jeg synes, jeg render rundt med masser af ting hele tiden. Så må jeg lige overkigge der og der og åben, den er lige der. Så kan jeg have en ekstra backpack på mig nemlig, og en knapsack er ret nem at lave. Det er bare brass, leather og to af de her Constantine. Det er kover og nickel. Så kommer vi ned her, siger vi. Over har vi der, 1, 2,
Og nikkel har vi... Har vi der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sådan der. Nu smider vi så lige en smeltet her. Smeltet her. Den der, og den var der. Og oh, ej, den skal ikke den. Sådan der. Og en anden ting, jeg skal lægge. Jeg er træt af smadrende, så jeg bruger de her hammers her. Så jeg vil gerne lave en pickaxe med smashing på. Det gør lidt nemmere. Så jeg har proppet noget molten obsidian i her. Sådan der. Og så laver vi resten af jern. Sådan der. Så har vi den her. Binding tool. Så har vi jern. Lad den indvare. Åh, den kombinerer med. Åh, fedt. Så har vi noget indvare i hvert fald. Så det er altid noget. Sådan der. Så har vi kover, obsidian, indvar og ærn. Vi skal sådan lige have tingene ud og smelte ud først, inden vi gør det. Så ved jeg får lige hævet ting ud af andre smeltet, og jeg får lavet min pickaxe med smashing. Det er bare en pickaxe, hvor jeg propper en diamanthammer i. Og som vi har det her Constantinum klar, så får jeg lavet min appsack, så vi ses lige om lidt. Sådan der. Nu har jeg fået 16 af de her molten Constantan. Men så jeg skal bruge to af de her tough tool rods til min knapsack. Jeg har også lige smidt noget brass her, for det skal jeg åbenbart også bruge til min knapsack. Jeg har ikke med tilbage nemlig. Så der var den ene. Sådan der, så skifter vi lige sådan der. Bum, og så gør vi lige sådan der, så får vi noget brass ud, og så starter vi bare den her. Så vi smider den her ned der. Så mens vi lige venter på brass at komme ud, så har jeg herover. Der har jeg lavet min obsidian. Pick. Altså grunden til, at jeg vil have obsidian, det er, fordi så den har en mining speed på 6,5, fordi når jeg propper en hammer på, så decreaser min mining speed, og hvis jeg laver den i jern, så bliver mining speed 0, så det duer ikke. Jeg laver en obsidian der, og så gør vi sådan der, og så propper vi den her på, for så får jeg den med smashing, og så er mining speeden i løbet på 2,5. Durabilityen er ikke noget at rappe hurra for, men i og med, at det er Tinkers Construct Tool, så kan den stige i level og få en masse modifiers, nogle ting og sager. Er det befærdigt den her? Yes, og der var brass der. Så kan vi lave vores knapsack også. Og det er noget med sådan her. Brass og to af de her i hjørnerne. Yes, knapsack. Så tager vi lige vores questbook, fordi det er et quest. Sådan der. Jeg får et hjerte, der er brug for. Så jeg har ikke en hjerte. Så hjerterne får jeg liv af nemlig, så det er ret vigtigt. Lad os smide vores knapsack på. Sådan der. Prøv at se, at vi går herover, så vil sige den der, og den der, og den der, og den der. Ting, man ikke bruger så tit, kan man lige proppe derop. Så har man det handy nemlig. Så lad os lige se, hvad jeg fik. Okay, yes, spændende. Men jeg vil lige vise den her smashing hammer, som jeg lige har proppet herop. Prøv at se, hvis jeg går herned. Og tager et par stykker her. Så kan jeg nemlig vene mig de her og smashe dem til gravel, og så også videre tilbage til sand. Som sagt, durabilityen er ikke særlig god, men den stiger sig i level, kan I se. Så på den tidspunkt bliver den totalt overpowered, og så slipper for at lave de her iron hammers hele tiden, eller bruge den der som kører strøm. Så vi tager det tilbage, sådan der, og så kan jeg proppe den her, hvor det skal være, og så burde den gøre med massiv sand. Yes. Jeg får lige ændret til næste episode lavet de forskellige cashfærdige til alle de forskellige sådan der. Altså engelsk færdige her herovre, det er en grund til at se at gøre det off-cam. Og så skal vi nok i næste afsnit finde ud af, hvordan vi kan automatisere produktionen af de her ting herover, hvis det bliver aktuelt eller lave noget andet, men det kigger vi videre på i hvert fald. Så yes, vi ses til næste afsnit. Hej hej.